Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til... Brevkassen! På Robert og Sarita! Ja! Det er ikke postboksen, det er brevkassen. Ja. Det er fordi, man lægger ikke post i den, man sender et brev. Ja, man sender et virtuelt brev. Men en forskel lige er der. Virtuelt brev. Virtuelt brev, det er sådan det er e-mailkassen. E-mailkassen. Det burde det faktisk hedde i stedet. Det er gmailen. Det lyder rigtig nederen og rigtig, rigtig trist. Så hvad er det, der kommer til at så ske her i dag? Vi skal stille spørgsmål. Det samme som altid sker. Vi skal svare spørgsmål. Nogle af de spørgsmål, folk har stillet. Som I har stillet på vores e-mail, som I kan finde ned i bunden. Der er der en e-mail, I kan sende til. I kan også sende spørgsmål i videoen. Men jeg vil nu sige, hvis man gerne vil være anonym, og ikke sådan, så folk ikke ved, hvem man er, så send en e-mail, fordi sådan, det er den nemmeste måde at være det på. Ja. Men vi vil som sagt prøve at svare på nogle af jeres spørgsmål, og vi siger jo som altid, at vi kun kan svare ud fra vores egne erfaringer. Og vi er ikke eksperter, så I skal ikke forvente, at det vi kommer med, det er verdens bedste svar nogensinde, og det er sådan, at det er det bedste svar, jeg nogensinde har hørt i hele verden. Og også sådan noget som, når vi går ind på sådan noget som mobning og sådan noget, der vil vi også anbefale, at vi måske går til det professionelle, sådan noget som børnetelefon og sådan noget der. Don't do us. Yeah. Lige nok. Men vi har nogle spørgsmål, der er gode, og dem synes jeg, du skal prøve at læse nogle op af. Ja, for vi har allerede en her, hvor der står, kære Robin og Sarita. Der står kære, det er sådan en sød måde at skrive det på. Jeg har haft den her bedste drenge-venskrostrig-kæreste siden 3. klasse. Nu er han flyttet skole, og jeg savner ham. Vi har dog skrevet til hinanden over Skype og spillet lidt sammen. Han har skrevet til mig, at han synes, vi er vokset fra hinanden. Hilsen mig. Det værste er, at du har lidt konkluderet din egen sag der, og det er jo, at I nok er vokset fra hinanden. Og det er der, jeg vil sige, jeg er faktisk imponeret over, at man har en kæreste i 3. klasse. Ja, det er faktisk nok også den del, jeg er mest imponeret over, men ja, som selv skal sige, I er nok vokset fra hinanden. Altså lad os bare sige, når du er 3. klasse, hvad er du så, 9 år gammel eller sådan noget? Så er man cirka 9 år og der, gammel. Og der går det altså meget hurtigt med, at man ændrer sig, og man forandrer sig. Især at man begynder også at komme i den alder, hvor man virkelig begynder at ændre sig meget. Man kan vel sige, at man får sådan lidt den her identitetskrise, hvor man lige skal lære sådan, man skal lige lære sig selv bedre at kende og sådan noget. Og det kan egentlig være meget hårdt. Og det giver egentlig også god mening, at I måske er vokset fra hinanden, fordi I er også i en meget, meget ung alder. Og se også en anden ting. Hvis han er flyttet, jamen, så er han meget, måske mega langt væk, og det er aldrig det samme at gå fra at være sammen i virkeligheden til at bare skrive og snakke og spille. Det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Og det bliver det aldrig. Nej. Og jeg vil sige, det er surt, men sådan er det desværre altid, når folk de flytter fra en, og det med, der kan jeg da altid huske, jeg havde da mange venner i folkeskolen, som der flyttede. Ja. Det kender jeg også godt selv personligt til. Det er sådan basically næsten alle. Mm. Det er faktisk lidt sådan personligt sådan punkt sådan i mit liv, og så sådan dele med jer det her med, at i folkeskolen, der har jeg faktisk altid været meget heldig med venner, fordi lige siden 0. klasse faktisk, lige sådan 0. første klasse og helt op til 9. der flyttede alle mine venner faktisk. Alle dem, jeg altid prøver sådan at danne et fint venskab med, de flyttede, så jeg er faktisk med at være en af de eneste tilbage sådan, så fra den klasse, jeg var i, så jeg kender det godt lidt selv, og det er super uheldigt, men man må bare, hvad kan man sige, komme videre, få nogle nye venner, og starte et nyt liv, og ja. Starte et nyt liv, det lyder som om, man bare, skal snakke, nej, det er surt, det er done. Så super helt nyt, så skal, helt forfra, det dur ikke engang. Vi resetter bare vores hjerne. Ej. Det værste er, prøv at tænke, hvis det ikke var fordi, at alle flyttede, det var fordi, de flyttede væk fra dig. Det troede jeg næsten på et tidspunkt, da jeg var lille. Hvorfor forlader alle mig altid, når jeg er ved at få venskab? Det er altid uheldigt. Jeg har også oplevet mange af dem, jeg faktisk... Især fordi der er nogle af dem, der man ikke har snakket så meget med tidligere. Og så begynder man endelig at snakke meget med dem, og man begynder faktisk at blive rigtig gode venner med dem, og så flytter de. Og det er bare der, ej helt ærligt, det, lad nu være. Lad os bare sige, det er faktisk sådan, jeg næsten kan beskrive mit folkeskoleliv. Det er, at alle er altid flyttet fra mig. Ja, jeg havde flere personer, som jeg gik i klasse med i mega lang tid. Nu var jeg hele vejen for 0. Så i, jeg tror det var 6. eller 5. klasse, begyndte jeg at snakke virkelig meget med dem, og faktisk begyndte at hygge mig med dem, og var over, og vi var over at lege sammen, du ved det der, som man kalder det dengang. Jeg siger det stadig. Ja, man var over at lege sammen. Man hyggede sig, og det var rigtig sjovt, og man havde dejligt hyggeligt. Og så flytter de! Lige efter man endelig begyndte at snakke med dem, og endelig begyndte at finde ud af, hey, vi har faktisk meget til fælles, og vi har faktisk rigtig sjovt sammen. Og det finder man ud af, så flytter de bare. Nå! Men det er så uheldigt sådan noget der, så vi kan altså godt forstå det på det her punkt. Det er rigtig typisk, og det er ærgerligt, når det sker. Og ja, men jeg vil sige, det, og som regel, der skal nok ikke forvente, at det holder lidt snart, men først er flyttet. Nej. Fordi at især i den alder,
der ændrer man sig simpelthen ufattelig meget. Man ændrer sig rigtig meget. Hey, det kan også være, at du også har ændret sig på nogle punkter. Han har ændret sig på nogle punkter, så... Det er svært at finde med. Det er normalt, altså. Det er normalt, og det skal nok gå. Ja. Du har masser af tid til at finde nogle nye personer og sådan noget. Men det er altid nederen at skulle ligesom miste nogen på den måde ved, at de flytter. Det er altid ærgerligt. Især når det ikke er en like, hey, man flytter 2 kilometer væk. Nej, man flytter til for eksempel Jylland til Sjælland eller sådan noget. Det er sådan lidt, altså held og lykke, ikke? Altså der er det sådan pretty much slut i den alder, ikke? Altså, ja, lige præcis. Men ved du hvad, det skal nok gå. Du skal bare... Yeah. Du skal nok klare det. Du skal nok klare det. Og så har vi et andet spørgsmål. Ja, det er. Og det er et meget, hvad kan man sige, et meget... Det er lidt dystert spørgsmål, det er også spændende nok. Det er et lidt dystert spørgsmål, men som Søske siger, også meget interessant. Også vigtigt nok spørgsmål faktisk at tage op. Ja. Fordi det er et spørgsmål, som man kan vel sige, mennesker især. Vi har det med at komme til at pynte lidt på virkeligheden nogle gange, og måske gøre det hele lidt for sukkersødt nogle gange, især nu til dags, hvor folk nærmest pakket ind i bobleplast, hvilket jeg er stor modstander af. Der er meget curlingfelter og sådan noget i nu om dagen. Så det er faktisk spændende nok at svare på der. Det er et meget tabuemne, det her. Så nu skal I høre godt efter. Hej Robin og Sammy. Min lillebror døde for lang tid siden, og var ved at komme over det, indtil vi fandt ud af, at min bedste veninde har en sygdom. I skolen er jeg dog altså tit ked af det på grund af det. Hvad gør jeg? Altså, kan du sige, undskyld, jeg ikke lægger punktum over at komme af. Jeg er 10 år, jeg elsker bare, hvordan den er bare stadig fucking like, on point, ikke? Ja, altså, det er bare sagt. Det er bare punktum over at komme af, og der bare mangler det bare det. Så det er sådan lidt, du er godt i gang. Ej, det er altid sådan noget, når man hører nogen, der ligesom mistede deres lillebror. Og jeg vil nu sige, siden det er lang tid siden, at du er 10 år gammel, vil jeg formode, at han ikke nåede at blive ret gammel. Og det er desværre... Hvad kan man sige? Jeg synes, det er så synd, at det er sådan noget, der bliver gemt lidt væk, kan man sige nogle gange også. Fordi at sådan er det jo desværre, at vi er jo... Altså, nogle gange har vi mennesker med at tro, at vi er magiske, og vi bare er fantastiske, og like, åh, en eller anden mærkelig mand med gult hår har siddet og skabt os. Nej, vi er en kæmpestor bunke kemi, der har fundet sammen ved et tilfælde. Og det er totalt fascinerende, at det kunne lade sig gøre, og man er kommet så langt. Men det er vel også det, vi er. Vi er en kæmpestor bunke kemi. Og der sker desværre fejl. Især i DNA, går der fejl. Og det, sådan er det, når der bliver lavet et barn. Der er 2 forskellige sæt DNA, der bliver sat sammen. Og nogle gange, så opnår du desværre bare noget, der gør, at... Ja... Jamen bare lidt uheldig. At du simpelthen bare ender med at trække 19 i lotteriet, der hedder DNA. Og jamen, så mister man desværre. Holder de desværre ikke. Og det er altid lidt sørgeligt og lidt synd, men ja... Sådan er det, og det må man desværre bare sådan... Ja, se, at det kan ske, og... Sådan hænger verden desværre lidt sammen. Verden er ret ond, verden er ret grusom. Den er ikke så lyserød, som nogen har det med at male nogle gange. Men det vigtige er, jeg vil sige, det også er, at du også nævner, at du er ved at komme over det. Det vil jeg også sige, det er også en god ting for dig. Fordi jeg kan sige en ting til alle jer, der måske har mistet nogen. Det er, tænk på de gode ting, I oplevede sammen. Og tænk på alle de ting, som I havde sammen. Fordi det, jeg kan sige, det er, jeg vil vide med, at der er ingen mennesker, som der vil have, at dem, som der er tilbage efter de dør, at de går og er kede af det, og nærmest selv er død. Fordi hvis du går hele tiden og kun tænker på det, og hele dit liv er bare trist og kedeligt og gråt efter en person er død, så er du også død. Ja. Du er død nu. Du lever ikke længere. Hvad kan man sige? Psykisk død på en eller anden måde. Og det er også bare super deprimerende, og det håber vi virkelig ikke, at du sådan kommer til at blive. Fordi jeg kan i hvert fald sige på din lillebrors vejen, at han ikke vil ønske, at du er ked af det. Han vil ønske, at du er glad. Han vil ønske, at du er et lykkeligt menneske. Så man kan sige det som i, jeg tror, man en god måde at tænke på det der, se det ikke som i, at du skal komme over det. Fordi for dit egen skyld kun. Se det også for den anden person, der var døds skyld. Fordi hvis du ikke kommer over det, jamen det er der ingen, der vil være glad for. Der er ikke nogen, der vil være glad for at finde ud af, når jeg er døde. Og det gjorde, at alle andre, som kendte mig, bare er totalt gået død og stået stå. Ja, og deres verden bare går i stå og sådan. Ja, og det kan være meget hårdt, især alt efter, hvordan det er sket. Altså, nu ved man jo ikke, om det kan være et trafikuheld eller andet. Det kan jeg godt forstå. Det er virkelig slemt. Især fordi det kan virkelig bare være så random. Ja. Ud af ingenting. Der kan ske så mange mærkelige ting, ikke? Men det ved vi selvfølgelig ikke. Ja, altså, vi har ikke oplevet det så meget. Vi har haft oplevet en gang her for nyligt. Ja, sidste år, der havde jeg faktisk sådan... Eller ja, også mig. Der havde vi begge oplevet det mest mig, men... Der oplevede vi det også mest. Ingen vi kendte rigtig, rigtig godt. Og det var da ikke super sjovt. Det var faktisk rigtig nederen. Men man ved bare, at den person, som... Ja, døde, selvfølgelig ikke vil ønske, at jeg var ked af det efter det. Ja, men man vidste godt,
hvordan personen vil have det, og hvordan personen ikke vil have, at vi skulle gå og være ked af det over det. Mm. Og det har hjulpet lidt en og sådan noget, og så har man også snakket rigtig meget om det. Det er også en vigtig ting at gøre, at få snakket om det. Og... Men det er også meget forskelligt fra person til person, I guess. Altså, det er virkelig, virkelig forskelligt, hvordan personer håndterer det. Men hvis, hvis du også føler for at snakke om det, så også gør det. Fordi du skal virkelig ikke holde dig tilbage på sådan nogle punkter og sådan nogle emner her. Det er vigtigt. Det er virkelig vigtigt. Det er vigtigt at komme over det. Og ved du hvad, selvfølgelig, man kommer måske aldrig helt over det, men sådan er det. Man bliver nødt til at leve videre, fordi tænk på det som trods alt, at du kan jo ikke stoppe dit eget liv, fordi en anden persons liv stopper. Du bliver nødt til at også køre videre, fordi at, jamen, du kan ikke gøre noget ved det. Det er sket, og der er desværre ikke noget at køre ved det, fordi når en person først er væk, så er de væk. Det er altid sådan en rigtig trist Det er en rigtig, rigtig ærgerlig ting at sige. Det er en rigtig, rigtig trist side, men det er realiteten. Ja. De kommer ikke tilbage. Mm. Men din oplevelse med personen er ikke væk. Du har stadig de gode minder. Du har stadig alle de gode minder, I havde sammen. Og det er næsten mere vigtigt at tænke på, end at tænke på, at de er der ikke længere. Lige præcis. Så vi håber i hvert fald, at svaret hjælper. Og så var der lige en ekstra ting nemlig, fordi jeg ved godt, at vi fokuserer meget på den på lillebror, men det er selvfølgelig også der, at din bedste veninde har en sygdom. Og der kan jeg lige måske opmuntre dig en lille smule med, at nu ved jeg ikke, hvad det er for en sygdom, om vi snakker om sådan noget som kræft eller sådan noget. Men jeg kan sige en ting, det er, at hvis du ved, at sygdommen er der, hvis man har opdaget den i god tid, en sygdom, så er chancen for, at man overlever altså rimelig gode. Det er altid det største problem, og grunden til, at sådan noget som kræft ofte dræber folk, er fordi du opdager det ufatteligt sent. Og du opdager det så sent, så du simpelthen ikke kan nå at gøre noget ved det. Og det er man blevet rigtig god til nu om dagen, at opdage i rigtig god tid. Ja, lige præcis. Og det med at opdage det i god tid, gør, at man faktisk kan nå at helbrede personen. Måske ikke helbrede, men man kan i hvert fald nå at ordne det, så det faktisk ikke længere et problem for en. Ja, lige præcis. Så det er sådan et... Bare lige så du ved det, at der er altid, hvis man nu ved med det, så man kan ligesom prøve at gøre noget ved det, ikke? Altså. Og i det hele taget, så jeg ved godt, det er en nederen oplevelse, man ikke har lyst til at opleve igen, men ja, ved du hvad? På en måde, det skal nok... Vi tror i hvert fald på dig. Ja. Og det gør også til alle andre derude. Ved du hvad, det skal nok gå det hele, og ved du hvad, hvad der endnu lige sker, så husk bare, at altid de andre personer, der er ingen, der har lyst til, at nogen skulle være ked af det, eller har lyst til, at nogens liv skal nærmest slutte på grund af deres liv slutter, fordi det er der altså ikke nogen, der har lyst til. Især ikke, hvis det er en person, man godt kan lide, så vil man altså gerne have, at de bliver ved med at have det godt. Ja, lige nøjagtigt. Jamen folkens, jeg tror, det var de spørgsmål, vi ville vælge at tage op her for i dag. Og så vi kan faktisk også have nogle rimelig sådan lidt dystre spørgsmål, og lidt mørke, lidt uhyggelige. Lidt tabubelagte spørgsmål og sådan noget, sådan, hey, sådan, vi to, selvom vi er meget sådan useriøse til tider, så kan vi da godt sådan snakke om nogle ret seriøse emner alligevel. Altså, vi er meget mere seriøse, men lige går og tror ofte. Men det er så også bare fordi, at på vores videoer kan vi godt lide at være lidt fjollet. Det er sådan vores sted at slappe af, og vores sted bare at gå lidt amok og bare... Og være sådan lidt over the top. Over the top, og bare, du ved, tage det tag, man altid har over sig, og bare tage det væk, og bare gå lidt amok, ikke? Og det er rigtig, rigtig sjovt, og det er rigtig, rigtig hyggeligt, og det elsker vi at høre, så mange bliver så glade over, ikke? Og det er altid spændende også nogle gange at lave lidt seriøse ting, og ved du hvad? Jeg håber, at der er nogen af jer, der sidder med de her ting her, at det måske hjælper jer en lille smule, fordi det skal nok gå, guys. Så vi har ikke så meget mere at sige i den her video, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, I så med. Rigtig mange tak for, I så med, folks. Husk, hvis I gerne vil stille spørgsmål, så er der en e-mail, I kan gøre det på. Den er nede i bunden, og så kan I også godt lægge en kommentar med det, hvis I har lyst til det. Husk, hvis I lægger en kommentar, så kan andre folk finde jeres kommentar senere hen. Hvis I sender en e-mail, så er I anonyme, fordi så kan ingen finde den e-mail, fordi vi lægger ikke navne ud på personerne. Bare alene den grund af, at det ikke alle har lyst til at få nævnt deres navn og højt i sådan nogle situationer. For det er jo alligevel nogle lidt vilde spørgsmål. Ja, men det er nogle meget personlige ting ofte. Mm. Og så husk også igen, det behøver ikke være kærlighed, det kan faktisk være hvad som helst, som I nok har set. Bare så længe vi ikke går ud i mobning, som sagt, fordi det vil jeg sige, det er et emne, hvor jeg vil sige, det er vi ikke rustet overhovedet på nogen måde til at håndtere. Igen, vi kan kun tale ud fra vores egne erfaringer, og hvis I har sådan nogle mobningsrelaterede spørgsmål, så anbefaler vi, at I søger hjælp i stedet. Ja, sådan noget som børnetelefon eller sådan noget, de er vant til at håndtere sådan noget der i stedet for. Ja. Bare lige sådan, så I ved, hvad det er, I kan forvente af Robin og Samrita, som ikke er eksperter. Jeg tror egentlig bare, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med derude, folkens. Og ja, bye bye!